Lars Bak står her i Luxembourg, du skal ud og træne en tur. Vi har lige fanget dig for at høre en gang om det her motordoping, som jo, hvor debatten igen kører på fulde navler. I hvilket omfang frygter du, at du bliver snydt derude i feltet af dine konkurrenter? Indtil videre føler jeg mig ikke snydt, men det er klart, jo mere man hører om det, jo mere skal det undersøges, og det synes jeg også, det bliver gjort. Det er ikke noget, der bare er blevet opfundet i går. Det har været et problem de sidste mange år ifølge medierne, og cyklerne er blevet undersøgt, og vi får tit tjekket dem, så jeg synes også, det bliver gjort noget ved problemet, så det kan forhåbentlig afskrække en masse folk fra at gøre det. Men tror du, det kan lade sig gøre for cykelrytter at indbygge? Man ved jo, det rent teknisk kan lade sig gøre, men at gøre det uden at det bliver opdaget? Jamen alt er muligt, og der er sikkert også, altså nu er der en kvindelig crossrytter, som blandt andet med det, så selvfølgelig finder det sted. Det tror jeg, det gør, men jeg tror ikke, det fungerer i så stort omfang, som folk snakker om. Altså jeg tror ikke, det er hele komplette hold, der kører med det, og jeg vælger at tro, at der bliver undersøgt nok med det, og så på den måde, så bliver det ryddet op om det. Jeg håber i hvert fald ikke, at konkurrenterne de ligger og kører motor, det håber jeg bestemt ikke. Hvad kan sådan en lille motor, så vidt du er orienteret, hvad kan den? Altså man taler om 25-30 watt i en time af sådan en lille motor med et lille batteri kan yde. Hvad vil det betyde nu er der en stigning her, altså hvad vil det betyde for en rytter at have den motorhjælp? Altså, vil jeg først sige, at jeg har ikke prøvet en ryttercykel, hvor der er motor på, så jeg vil ikke kunne svare, hvor meget det sådan reelt kan give på min egen føling. Men det er jo klart, hvis du kan få 25-30 watt i en time, som de siger. Jeg har jo kun hørt fra det fra medierne. Jeg har ikke selv set motoren eller kørt med den, så er det klart, at det er en kæmpe forskel. At det er jo, hvis du er en toptrænet professionel rytter og kan få 30 watt ekstra den sidste time af løbet, jamen det kan jo gøre forskellen på at vinde en bjergetappe eller blive nummer 50, ikke? Så det er kæmpe forskel. Så hvis du fik sådan en motor ombord, så kunne du godt køre med i de høje bjerge? så vinder en 3-4 etaper i Sion, men der kommer ikke til at være nogen motor på her, så desværre. Vi holder øje med dig. Ja. Tak skal du have, Lars. God træningstur.